Hej og velkommen til kursus om boliglejekontrakten. Mit navn er Louise Faber, og det er mig, der har fornøjelsen af at prøve at lede dig igennem, hvordan man udarbejder en boliglejekontrakt og hvad det er, der skal tages højde for undervejs. Jeg er lektor og har undervist på forskellige universiteter i lejeret, både i boliglejeretten og erhvervslejeretten, og det har jeg gjort igennem 10 år. Jeg har skrevet en bog. Det er også min PhD-afhandling om afståelsesret i lejeforhold, og jeg har skrevet en række artikler om forskellige emner inden for lejeretten, herunder også boliglejeretten. Kurset om boliglejekontrakten er opdelt i forskellige delelementer. Indledningsvis undersøger jeg lidt typeformularens anvendelsesområde, som er sammenfaldet med lejelovens anvendelsesområde. Så det er vi nødt til indledningsvis at se lidt på, hvornår er det egentlig, man skal anvende typeformularen. Baggrunden for, at man skal bruge en typeformular ved indgåelse af boliglejekontrakter, ligger i lejelovens blanketregel. Så den næste lektion i det her kursus handler om blanketreglen og dens samspil med typeformularen. Herefter gennemgår jeg kort, hvordan den nye typeformular er bygget op i forhold til den gamle, og hvad der er nyt, og hvad der er gentagelser af det, vi har kender fra den tidligere udgave. Noget af det, som er helt nyt i den nugældende typeformular, er en sondring mellem de kontraktsvilkår, der kan og kun kan stå i paragraf 11, de vilkår, der kan og kun kan stå i paragraf 10, og de vilkår, der kan og kun kan stå i en husorden. Så de næste tre lektioner indeholder en gennemgang af de vilkår, der må stå i paragraf 11 og kun kan stå der, og den sidste lektion indeholder en gennemgang af de vilkår, der kan stå i paragraf 10 og i en husorden. Jeg håber, du har lyst til at følge kurset, og jeg er sikker på, at der vil være nyt, også selvom du er en garvet udarbejder af kontrakter inden for boliglejeretten.